Hej. I hverdagen kan det være svært, når du skal tage en kamp med dit barn om, hvorfor og hvordan de skal lave lektier. For børn er lektier ofte en byrde, og det kan derfor være svært at motivere dem til at lave lektier. Her hos Skokarakter har vi haft tusindvis af undervisningstimer, og vi har samlet al den erfaring til at give dig de 3 bedste tips til, hvordan du i hverdagen motiverer dit barn til at lave lektier. Mit navn er Jonas, og jeg underviser her hos Skokarakter. Det første trick, som du kan bruge til at motivere dit barn til at lave lektier i hverdagen, det er selv at være en rollemodel for læsning og pligter. Med læsning, der skal du sørge for, at du selv læser i hverdagen, og selv har bøger stående rundt omkring i huset, eller liggende rundt omkring i huset, så du viser dit barn, hvor vigtigt læsning er. Med pligter, der er det vigtigt, at du selv overholder de aftaler og de pligter, som der er i hjemmet. Det vil sige, at hvis I har en aftale om, at dit barn f.eks. skyller af, og du putter i opvaskemaskinen, jamen så er det meget vigtigt, at du overholder din pligt og tager den alvorligt. På den måde er du ligesom frontfigur for de ting, som er rigtigt, og det vil dit barn reflektere sig i og efterfølge. Et andet tip, som du kan bruge i hverdagen for at motivere dit barn til at lave lektier, er at hjælpe dit barn med at søge informationer, så lektierne bliver nemmere. Vi har informationer overalt omkring os. Det er bøger, det er i internettet, det er fra andre mennesker. Det kan være meget overskueligt for dit barn, alt efter hvilken alder det har. Hvis du har et yngre barn, jamen så kan du hjælpe det i gang med at lære en helt basal søgemåde på Google. Så du kan vise dem, hvordan man søger på helt basalt efter informationer eller ting, som man gerne vil vide. Hvis der derimod er tale om lidt ældre børn, jamen så kan du måske vise dem, hvordan man finder troværdige kilder, hvordan man laver en litteraturliste eller et eller andet i den stil, hvor du ligesom går lidt dybere ned i informationssøgning. Informationssøgning er nemlig vigtigt for hele dit barns skoleliv, og det er derfor, det er rigtig vigtigt, at det kommer på plads fra start af. Så derfor er det også en motivationsfaktor for dit barn at kunne søge informationer, så de ikke sidder og rammer en mur af ikke at kunne finde det, de skal bruge for at lave deres lektier. Det tredje tip, som du kan bruge i hverdagen, er at skabe nysgerrighed og viden i hverdagen. Der er mange hverdagssituationer, hvor at nysgerrighed kan føre til ny viden for dit barn, især i de yngre aldre. Hvis du f.eks. er ude og gå en tur med dit barn, og I kommer forbi en gammel bygning, jamen så kan du fortælle noget historie om den bygning. Fortæl noget om det årstal, hvad der skete i forskellige årstal, måske hvorfor den står der, hvad den er bygget af. Det kan være hvad som helst. Det handler om at skabe nysgerrighed i hverdagen. Det kan også være sådan noget, at du simpelthen bare smider et faktum på bordet for dit barn, som kan skabe nysgerrighed. Det kan være, at I sidder og tæller penge, og så du siger, vidste du at, og så kommer med en eller anden fakta om penge. Mulighederne er uendelige, og det er bare om at skabe nysgerrighed i hverdagen. Det kan måske åbne sig op for en helt ny fritidsinteresse for dit barn, eller en helt ny nysgerrighed, som fører til endnu mere viden og motivation i hverdagen. Godt, så lad os samle op en gang. Det første var, at du skal være en rollemodel og selvfølgelig overholde dine pligter. Nummer 2 er, at du skal hjælpe dit barn i gang med at søge informationer, sådan så de ikke taber motivationen, fordi de ikke har den viden, der skal til. Nummer 3 er, at du skal skabe nysgerrighed og viden i hverdagen og i hverdagssituationer, hvor det er muligt. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du har lyst til at vide mere om information og om hvordan du motiverer dit barn til at lave lektier, så hop ind og download Skokarakters gratis nye e-bog. Sådan motiverer du dit barn til at lave lektier.